Der er på alle måder lune tider på vej. Det er et fantastisk forår i dansk fodbold. I Superligaen er der maksimal spænding om guld, sølv og bronze. Det er også ved at blive rigtig interessant, hvem der skal rykke ud af Superligaen. Og så er der jo pokalturneringen. Onsdag i går, der spillede FCK og Nordsjælland oppe i Farum, og hjemmeholdet vandt 3-2, så der er stadig spænding inden returkampen. Og så var der den første semifinale mellem Silkeborg og AaB, og der endte kampen 1-1. Så også der er det meget interessant, hvem der kommer i finalen. Og så skal jeg lige sige, at Silkeborg i den kamp, de stillede op i en ny trøje. Det er denne her, og den har jeg simpelthen taget med, fordi jeg synes, det er en smuk, lækker, gammel, klassisk fodboldtrøje. Og Michael Manicke, velkommen. Tak. Du har faktisk også taget nogle fodboldtrøjer med, som er af en noget ældre dato, nemlig trøjer fra din store karriere. Ja. Hvad har du? Jeg har en trøje her fra Hvidovre, som jeg var så heldig at deltage på et hold, der vandt pokalturneringen i 80 og blev mester i 81. Det skal vi snakke om. Ja. Den næste trøje, den er samme farve. Ja, det er den. Det er jo også meget rart, så man er fri for at lære en ny farve at kende. Den er så fra Portugal, Benfica. Og så er der en mere her. Det var nok en af de, eller måske den første trøje i FCK's historie. Den er jo også, den er fra 93 eller noget den stil. Ja, det er den. Ja. Du er dansk mester i den. Ja. Der er kun en, du mangler. Det er en rød landsholdstrøjen. Ja. For der har du også været. Ja, et par gange. Michael, det er dig, vi skal snakke om det næste lille times tid. Velkommen til Vi Elsker Fodbold. Michael Manicke er i dag blevet 63 år gammel. Han er øvrigt uddannet dekoratør i Lums Bolighus og spillede som dreng fodbold i Brønshøj Boldklub. Så skiftede han i 1980 som 20-årig til Hvidovre. Her blev han, som han lige selv har fortalt, både dansk mester og pokalvinder. I 81 debuterede Manicke også på landsholdet, og 2 år efter blev han købt af mægtige Benfica i Lissabon. De næste 4 år vandt Manicke 2 portugisiske mesterskaber og 3 pokalfinaler, og i 2 sæsoner blev han topscorer i klubben. I 87 valgte han at tage hjem til Danmark. Her spillede Michael Manicke i 5 sæsoner for B1903 og sluttede karrieren i FC København med et mesterskab i 1993 og også et par år efter. Han nåede 11 landskampe for Danmark. Siden har Manicke også været cheftræner i Ølstykke, assistenttræner i FC København. I dag er Michael projektleder i foreningen Børnediabetes type 1. Det er en sygdom, han fik tæt på livet, da den ramte hans egen ene datter, da hun var 4 år gammel. Og når ja, så er Michael Manicke lige blevet morfar til ham her. Ja, ja. Velkommen, Michael. Han er, hvad er han, 5-6 uger gammel? Ja, 4-5 uger her. Ja. Hvad skal han hedde? Han skal hedde Hugo. Okay. Godt navn. Det synes jeg også. Ja. Kan du skifte ble? Ja, ja. Det kan jeg sagtens. Har du skiftet på Hugo? Det har jeg. Nej, det har jeg ikke. Ikke på Hugo. Nå. Det er der rigeligt til at håndtere. Ja. Både moren og faren kan det. Det er godt. Men tillykke med tak. Beviset på, at du er blevet en ældre mand. Ja. Du er også blevet morfar. Ja. Vi skal altså ikke snakke om ældre generationer af vores aftager, for vi skal snakke om din karriere i fodbold. Allerførst vil jeg godt vise dig, Manne, et ældre billede af dig selv. Og man kan sige, der er du lige holdt op med at være teenager. Hvad er det, vi ser her? Jamen, det er en reklame for Jænke, bare ved at tro. Mm. Ude på Hvidovre Stadion, formoder jeg. Det tror jeg er rigtigt. Ja. Kan du huske, det blev taget? Nej, det kan jeg ikke. Ja. Jens for helvede, jeg er 63. Det er jeg også. Nej, jeg er 64. Ja. Men der står også Jænke bare på maven af jer. Ja. Ja. Så det var, hvor mange Jænke bare fik I, dengang du spillede Hvidovre? Ikke, det var ikke noget. Der var der lidt chokolade, men det var ikke noget, man sådan gik efter. Så det, du vil huske den tid før, det var jo, at I blev pokalmester i 80, ja. Og Danmarksmester i 81. Ja. Det var sådan der, da din karriere for alvor tog fart, er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt, fordi man startede jo i Brøndshøj som ganske ung, 12-13 år, eller hvad jeg nu var, og fik så en debut på Brøndshøjs første hold som andenårs yngling i 3-4 kampe. Og så var det så bare førsteholdet derudaf. Men efter 3 år, så tror jeg, at Hvidovre kontakter Brøndshøj og spørger, om vi ikke kunne
bytte spillere lidt eller sådan noget. Hvis vi lige smutter tilbage til Brøndshøj, fordi det er jo der, du starter som... Ja. Du starter ikke sådan helt tidligt, for du er faktisk håndboldspiller i begyndelsen, ikke? Ja, jeg spiller i Viben op i Bælløjhallen. Ja. I en 2-3 år eller sådan noget. Var du god til håndbold? Det ved jeg sgu ikke. Ja, det ved jeg ikke. Men hvordan kommer du over på fodboldbanen? Det var fordi, at vi var jo sådan en fad, en 4-5 drenge eller sådan noget, der hang ud sammen. Og der var så en af dem, der syntes, det var spændende, eller havde skiftet til at spille ned i Brøndshøj, og det var så lød spændende, og så hoppede vi andre med. Ja. Sådan er det jo dengang. Man følger jo lidt gruppens fører, eller hvad det nu måtte være. Så kommer du til Brøndshøj fodbold, og du begynder også at spille divisionsfodbold der, da du er i de sene teenageår. Hvor god var du til at spille fodbold dengang? Jeg er åbenbart god nok til at få et par førsteholdskamp. Mm. Men det er jo kasserne, der afgør det. Skår du nogle mål, så føler du også, at du gør en forskel. Blev du placeret op foran med det samme? Ja. Ja. Og hvor mange lavede du så? Hvor god var det? Det kan jeg ikke huske. Okay. Yes. Da du spiller i Brøndshøj, hvilke ambitioner havde du på det tidspunkt? Var fodbold bare sjov og ballade? Nej, lidt længere ned ad vejen på Primullevej, der boede Per Røntved, og jeg havde været nede og besøge ham nede i Bremen, så det var jo sådan, wow, sikke et liv, ikke? Mm-hmm. Så kvæg det der, man oplever med, at det kan lykkes for en lidt længere ned ad vejen, så kunne det da godt være, man tænkte, det kunne jo være. Men tingene faldt så bare sådan ud, at det blev det bare. Og jeg har ikke rigtig gået og spekuleret over, hvad jeg ellers skulle lave. Nej. Som sådan. Men Per Røntved, som jo var altså spillet i Tyskland, i Werder Bremen, og også spillet i Brøndshøj, og så videre, han var sådan en inspiration for dig. Ja, ja. Ja. Da du så flytter fra Brøndshøj, og den lykker op, det kan vi roligt sige, til Hvidovre. Ja. Hvem henvender sig til hvem? Hvordan får du den kontakt? Jeg ved det ikke. Det er nok, altså det er jo igen mange år siden, ikke? Men jeg vil skyde på, at jeg bliver spurgt om, eller Brøndshøj, eller ledelsen spørger, om jeg skulle ringe til en eller anden derude, går jeg ud fra. Og det falder sådan relativt hurtigt på plads, fordi det var også ligesom et skulderklap at sige, men spillede vi den tredje bedste række i Brøndshøj, og så kom op og spille i den bedste række. Det er jo et alvorligt hop, kan man sige, ikke? Ja. Når man er 20 år, og det går lige pludselig lidt stærkere, der er lidt flere muskler, når man løber ind i dem og sådan noget, så det var der et kæmpe spring. Altså. Men hvad er det, der trækker dig fra Brøndshøj til Hvidovre? Er det, fordi du får det er ambitionerne, simpelthen. Der er ikke nogen penge i det, eller hvad? Jo, lidt. Hvad er lidt? Jeg tror, vi fik 4.500-5.000 om måneden. Ja. Nå jo, men hvis en elevløn den er 5.000, så 2 gange 5, det er jo også en chat. Ja. I Hvidovre kommer du på et rigtig, rigtig godt fodboldhold. Ja. Og nu har vi allerede sagt et par gange. Her er holdet jo, at I bliver først pokalvinder, og siden bliver I mestre. Ja. Et godt hold, ikke? Jo, det er sgu et godt hold. Det kan være, der sidder nogen derhjemme, der er lidt yngre. Kan du spotte dig selv, Mane? Hvor du er henne? Ej, skal jeg tættere på, Jens, mand? Ja, men jeg kan sige, du er i midten ude til højre. Ja, det er rigtigt, ja. Kan du kende ham, der sidder foran i midten? Finn Johansen. Det er fuldstændig rigtigt. En af dine gamle holdkammerater. Og ham ved, at du stadig har sådan en sporadisk kontakt med, ikke? Jo. Ja. Og jeg har faktisk lige været ude og snakke med ham i går. Nå. Med Finn Johansen, der var højre bak på holdet, hvor du spillede angriber. Og han kan godt huske, han er barnefødt, om jeg så må sige videre, om han kan godt huske, hvad der så skete, da du i dine sidste teenageår kom til klubben. Prøv at høre her. Nå. På banen, der var vi i den situation, at Hvidovre på det tidspunkt, der var et af de eneste hold, der spillede med, eller de første hold, der spillede med offensiv wingback, som det hed. Og der var det jo en fornøjelse at have sådan en som Manneke inden foran, fordi han tog alt, hvad der kom op i luften. Og det betød også, at sådan en som mig, som måske ikke altid lige ramte den lige godt hver gang, jamen jeg kunne sparke den ind over, så vidste jeg, så ville Mande ramme den med sit hoved. Og han fyldte jo rigtig meget op foran, og det var en kæmpe fordel for os på det hold. Vi havde virkelig, som vi siger, tyngde i angrebet, både ham og så intet Paul Arne. Det var nogle store, stærke fyre. Hvis du sådan helt konkret skal beskrive Mannekes styrker på en fodboldbane, hvad var det, han var rigtig, rigtig god til? Jamen, han var eminent til at læse spillet, til at stå de rigtige steder, og til at hans hovedspil var jo en klasse for sig selv, og det var også det, han selv blev solgt for. Men hans hovedsted var eminent, og så var han god til at sparke til bolden også, men som siger, hans placeringsevne, det er også vigtigt, fordi ellers er det lige meget med at have et godt hovedsted, hvis du ikke var i stand til at finde ud af, hvor skal jeg stå.
Det er så Finn Johansen. Ja. Han siger noget med, at du tog alt, hvad der kom. Når du hører det her, hvad tænker du så? Det er da en dejlig opfattelse, han har af, hvordan jeg har spillet. Ja. Det er da skønt, han husker de gode ting. Der er sikkert også rigtig mange, jeg ikke har ramt. Men noget af det, som Finn Johansen lægger vægt på, det var, at du var sindssygt god til at hætte. Altså hovedstød. Og nu bliver jeg nødt til at sige, Mane, jeg har også spillet fodbold, slet ikke på dit niveau. Og jeg var simpelthen bange for bolden. Ja. Det her med at kunne hætte med den der større og større pande, du har fået, og ikke være bange for det. Hvordan kan du forklare, hvad det er, du er god til der? Nej, det er jo at skabe pladsen, sådan at man kan hætte ordentligt til den. Ja. Det er vel bare det her. Det kræver lidt højde og lidt fysisk form, jeg ved det ikke. Men opdager du på et tidspunkt, måske allerede, da du er i Brøndshøj, at det er du altså bedre til end de fleste andre? Det kan jeg simpelthen ikke huske, hvornår jeg finder ud af. Jeg er sgu meget god på låget. Jeg kan ikke huske præcis, hvornår jeg opfatter det. Men er det noget, man skal træne i? Fordi igen, altså jeg er jo for eksempel bange for bolden. Ja. Det har du aldrig det skal du ikke være, Jens. Det gør ikke ondt. Okay. Jeg vil godt lige vise dig et andet billede fra dengang i Hvidovre. Prøv at se her. Ja. Jeg ved ikke, om du har fået en lårskade her. Jo, det var en lille fiber bagpå, og det er Lene. Abelhauge. Ja. Vores målmands kone, mm-hmm. som var, hvad skal man sige, massør, læge, whatever. Så ja, der er bare en lille fiber der. Ja. Det sker jo. Du kan godt spille videre. Ja, ja, sikkert nok. I de år, nu har du strejfet det, du var ikke fuldtidsprofessionel, vel? Nej, jeg var i lærer i Kongelig Porcelæn, eller undskyld, i Ilums Bolighus, senere rykket ind til Kongelig Porcelæn. Men imellem de to instanser der, eller to forretninger, der var jeg så i Livgarden, mm-hmm. hvor jeg var så heldig at trække frinummer, så jeg selv kunne vælge, hvor jeg skulle hen, og det var så Livgarden. Så det gjorde rigtig meget for både form og indstillinger og alt mentalt at komme derind, lige at blive rusket lidt op i. Fordi der var noget derinde, der ikke gav mening, men det er også meget sundt. Fik du noget soldaterdisciplin, som du kunne bruge som fodboldspiller? Ja, det synes jeg. Ja. Men hvis du både skulle passe et job som dekoratør, ja. Og også passe på kongen og dronningen inde på Amalienborg? Det var så kun, da jeg spillede Hvidovre, der var det så livgarden eller dekoratør. Ja. Det var ikke begge to på samme tid. Så, men jeg blev rent faktisk til en pokalkamp, eller en eller anden kamp, vi skulle spille klokken 6, og jeg havde vagt inde på Rosenborg kaserne fra 2 til 4, og så kunne jeg lige nå at smutte ud i, 4 til 6, og vi spillede klokken 6 derude, så jeg fik lige lov at stikke meget, meget lidt før, så jeg lige kunne nå at spille en kamp mellem de to vagter. Ja. Der var 4 timers interval mellem, man skulle ud, man stod 24 timer ad gangen. Ikke? Ja. Så det var lidt sjovt. Og blive kørt derud af en løjtnant der, som var Hvidovre-fan. Altså en Superliga-spiller i dag blev død af grin over at høre de forhold. Ja. Ja. Jeg var også, det var vi skulle også med Hvidovre, var vi også på træningslejr i London, hvor at jeg spurgte om fri inden for Livgarden. Det kunne ikke lade sig gøre. Okay. Så du måtte med lavbud? Ja. Til det opstartsfasen. Hvor meget trænede man egentlig dengang? 3 gange om ugen, mener jeg. Det var det. Men gik du på det tidspunkt, hvor du var blevet mester, pokalvinder med Hvidovre, og tænkte, hvad kan jeg også drive det her til? Altså, kan jeg komme endnu længere med din fodboldkarriere? Jeg var så heldig at debutere på landsholdet i 81, da jeg spillede i Hvidovre. Ja. Og vi var blevet mestre, eller i hvert fald var en del af topfodbold i Danmark. Så det var jo egentlig rigeligt. Jeg tænkte ikke på, nu skal vi, der havde været nogle henvendelser for Aberdeen med Alex Ferguson i spidsen, og et par nede for Holland, tror jeg, vi var nede og kigge lidt på, men ikke noget, der var interessant. Det kan være, at ledelsen ude i Hvidovre synes, det var ikke penge nok. Eller var det dem, der afgjorde, at du ikke kom til stedet hen? Ja, det ved jeg. Kan ikke huske det. Ah, okay. Det kan jeg simpelthen ikke. Men det var ikke sådan, du gik med en stålsat drøm om, at nu skulle du til udlandet og score kassen? Nej. Nej. Ja, nej, score kassen og kassen. Det er kassen i dag, men det var måske ikke helt så mange penge dengang, men stadigvæk rigtig fint. Det vender vi tilbage til. Ja. Men du nævnte selv for et øjeblik siden, at du debuterer også på landsholdet. Du blev udtaget i 81 og får, som jeg har googlet det, 3 kampe det år. Her er det din anden kamp, det her billede er fra. En kamp i Københavns Idrætspark, som det hed dengang, ikke sandt? Hvor I vinder 3-0 over Island. Nå. Der står det stadig 0-0. Der er spillet 19 minutter og 47 sekunder.
Det der at komme på landsholdet, hvad betød det for dig? Det synes jeg var lidt blæret. Det var altså, de fleste fodboldspillere synes vel, det er i orden at komme på landsholdet. Mm. Så det var det da helt klart. Så begynder det at ligesom forme sig til måske, at der kan komme noget videre i et andet land på et eller andet tidspunkt. Men du siger nej til, eller du kommer ikke til Skotland, du kommer heller ikke til Holland, hvor du siger, der var nogle følere. Er det sådan på det tidspunkt, der tænker du, jeg er første divisionsspiller, jeg skal spille i Danmark og måske lidt på landsholdet, eller hvor højt kan du ligesom sætte din egen barre på det tidspunkt? Det tror jeg ikke. Jeg tænkte bare på at spille, hvor jeg nu var, og det var i Hvidovre. Jeg havde forhåbninger, men det var ikke noget, man sådan gik og drømte om. Det synes jeg ikke. Det kan jeg ikke. Rent er i hvert fald ikke. Men så kommer jo tilbuddet om eventyret i Portugal. Det kommer fra en, som jeg har hørt det, en svensker i Valby. Fordi vi er 1983, og der er du 23 år. Så spiller I en kamp, som jeg har hørt det på Valby Stadion, ikke? Er det rigtigt? Ja. Så kommer der en svensker hen til dig. Ja, det gør det, eller i hvert fald efter kampen. Du skal lige gå ud i den her foyer, der var på Valby Stadion, der hvor man hovedindgangen, eller hvad det hedder. Ja, så stod der en, der hed Svend Jørgen Eriksson, og en anden svensker, en der hed Bøje Lands, som var agent, kan man sige. Og de ville gerne spørge, om jeg havde lyst til at komme til Portugal, fordi nu havde de observeret, eller set mig et par gange ind i Valby, og så en gang nede i Østtyskland, tror jeg det var, vi spillede en træningskamp nede. Og her er et billede af Svend Jørgen Eriksson, Svennis. Altså, han er jo en legendarisk træner, der havde altså, kæmpe karriere og landstræner for England, og jeg ved ikke hvad andet. Og han var jo træner i Portugal på det tidspunkt. Da han kommer hen til dig i den der foyer i Valby, hvad fanden tænker du der? Bliver man da lidt smiret? Det er det, jeg tænker. Mm. Fortæl, ikke? Hvad ved du? Hvor går I hen? Altså, I var ikke stå i foyeren hele tiden? Jo, det gjorde vi da. Ja. Og så stod vi og snakkede sådan i 5-10 minutter, og så Bøje Lands der, som var manager, eller hvad hedder det, agent for Benfica og alt sådan noget der. Så han holdt kontakten, og så blev jeg ringet op en uge efter. Og så kom præsidenten for Benfica herop ind på Hotel Plaza inde ved Hovedbanegården. Mm-hmm. Og så var vi derinde, direktøren for videre, og så Per Røntved, som jeg har kendt i rigtig, rigtig mange år. Han var lige med til ligesom at være med og kigge kontrakten igennem. Men der I står der i foyeren, lad mig lige vende tilbage til den. Siger du med det samme til Svend Jørgen Eriksson, at du vil da gerne til Benfica, eller hvordan spiller man det spil? Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Altså, fordi man kan ikke sige, hvor meget ligger du på bordet. Det gør man jo ikke. Altså, men sådan lidt anstændigt lige at høre lidt mere om det. Og så ligger der et tilbud, som jeg åbenbart er glad nok for. Hvordan får du det tilbud? Det kan jeg ikke huske. Er det en telefax, eller jeg ved? Nej, det aner det ikke. Jeg kan ikke huske, hvordan man kommunikerede dengang på brev. Du siger, at Røntved er med, men du havde jo ikke som i dag en agent og rådgiver, en, der er professionel i at tage forhandlingerne for dig. Hvordan foregår de afgørende, altså den afgørende forhandling med, at du skal til Portugal? Jamen, det er jo det, vi ordner inde på pladser, sådan set. At der hjælper Per mig med at få lavet den her kontrakt, så den ser fornuftig ud. Ja. Hvad er fornuftig? En million om året eller sådan noget. Jeg kan heller ikke huske det. Men, og der det var i scooters, og nogle af dem var i dollar og udbetalt første gang. Og alt, det var sådan lidt forskelligt på en eller anden måde. Men summa summarum, det var i hvert fald, at jeg var tilfreds med den lønning, jeg fik. Og nu venter der sikkert et stort eventyr dernede, uden at vide, hvordan landet, sproget eller møntfoden. Jeg har kendt intet til det. Var du ikke nervøs? Spændt. Ja. Spændt at blive sat op i en SAS-maskine og fløjet ned via Nice. Der var ikke direkte dengang. Og så hvad venter der så? Ikke bare med en lille kuffert. Ingen skid andet. Og det var så bare, står i lufthavnen, så kommer Svend Jørgen ind. Gudskelov, han... Der var en skandinav dernede som træner, for ellers havde man det været helt lost. Eller lost. Men det var han. Han var i hvert fald ude at hente mig i lufthavnen sammen med Eusebio, som var assistenttræner, var han på det tidspunkt. Og Eusebio er jo Benficas allerstørste. Ja. Ja. Så kørte vi på hotellet i Altis ind i Lisbon, og så fik vi noget at spise, og så
boede jeg på hotellet i 14 dage, indtil jeg rykkede ud. Der var også en svensk midtbanespiller, der hed Glenn Stomberg, som boede ude i noget, der kan siges, hvor jeg fandt en lejlighed, sådan at vi kunne følges til træning. Ja. Og det var jo det, som Svend Jørgen, han ligesom også, hvor han nu har været, altså han havde den der IFK Göteborg-stil, han gerne ville flytte derned. Mm. Fordi at den måde, portugisisk fodbold var på det tidspunkt, det var rigtig mange berøringer, næsten ligesom i dag. Mm. Men der var ikke så langt spil over kæderne, eller hurtigere, eller alternativer til også at smide den op i låget på en stor skandinav der. Han havde forsøgt med Torbjørn Nielsen, som var en topspiller i IFK under succesen med UEFA'en i 82, hvor de vinder den. Men han var desværre i Kaiserslautern, tror jeg, han var. Jeg husker, du fortalte mig, at det Svend Jørgen ville have dig til, det var jo, at du er også en atypisk Benfica-spiller, ikke? Jo, er det. Du skulle være det, der hedder tonnage i feltet. Hvad er det? Tonnage, det er noget stort noget, ja. Man kunne spille den op på. Ja. Det er jo lidt ligesom corner i dag inde i FC København. Ja, så han kunne spille. Ja, ja. Der er et billede, jeg godt vil vise dig, fordi den der, du kommer der ned og siger du nærmest bare med en weekendtaske i hånden, ikke? Ja. Her står du, Manne, med præsidenten. Altså, fantastisk frisyr. Fernando Martins. Ja. Ja. Og det er lige efter, du landede, eller? Ja, det passer sikkert meget godt. Ja, det kunne det godt være. Og du har en balltrøje på. Ja. Det var det, man havde på dengang. Det var det da. Hvad havde du i den der taske? Fordi, altså, det er meget skægt, fordi apropos Cornelius, jeg har hørt, at da han skiftede fra Tyrkiet til Danmark, der kom der jo to flyttebiler ned og hjalp ham med alt hans skrammel, ikke? Og du flyver altså, det er jo en lidt anden historie. Ja, men jeg kom jo også hjemmefra på en lille lejlighed i netværelse på Sandbygårdsvej, ikke? Altså, ja. Han har jo været lidt rundt, og han har sikkert brugt nogle af de penge, han har tjent på at købe møbler. Så det lader man jo ikke stå, så det er jo klart nok. Jeg kommer over for ingenting. Men det er også et tegn på den tid, der var dengang, at det hele var bare sådan en lille smule enklere. Hvad var der den der taske? Balltrøjer? Ja, det var ikke andet end det, men det var også, hvis det var i dag, så kan man jo lige facetime med familien eller noget andet. Ikke? Dengang, der skulle man jo skrive et brev, mand. Nærmest. Jamen, så den første tid, hvor du kommer derned i en fodboldklub, som jeg kan huske det, så var du kun den tredje udlænding i Benficas historie. Ja. Og nummer to, det var Strømberg, Glenn Strømberg, som også hjalp dig i starten. Var du ikke 23 år gammel, uden du kunne ikke et ord portugisisk? Nej, det kunne jeg ikke. Og der var ikke ret mange på laget på Benficas hold, der kunne tale engelsk. Ja. Så det var men fodbold, det har jo sit eget sprog på banen. Det er jo lige før, man kan se på kropspositionen, hvad man mener med hinanden, ikke? Eller hvad man skal bruge hinanden til. Men en ting er, hvordan du klarer dig på banen, for det gik jo godt stort set fra starten. Var du ikke ensom dernede i Lissabon? Ung dansk. Jo, man har jo ikke sine venner og familie lige rundt sig. Det har man jo ikke. Så det er jo nye mennesker alle sammen. Så, ja. Så det kan godt blive sådan lidt trivielt og lidt kedeligt. Ja, nu lyder jeg måske lidt overlegen, men hvad skal jeg bruge dagen på? Okay, jeg går ud og spiller lidt golf, eller jeg går ud og rider en tur. Der var også noget heste og sådan noget. Ja. Så det kan jo godt være, men det bliver man også træt af. Så efter de 4 år, så tænker jeg, nu er det sgu fint nok. Det venter vi lidt med at snakke om. Nå, okay. Okay. Men følte du dig lidt ensom i starten? Nej, der var det nyt og spændende. Altså, det var sådan set okay. Der var Glenn Strømberg der også, så jeg havde nogen at tale med. Svenskere. Det skal jo heller ikke lyde som om, at jeg var palle alene i verden. Det er jo også, op til en selv at søge nogle andre muligheder for at have noget komme sammen af arter. Og vi kan godt konkludere, at som tiden gik i de 4 år i Portugal, så fik du det bedre og bedre, blev bedre og bedre integreret i den her fantastiske fodboldklub. Men hvordan på banen, hvad gjorde du som denne her Otosko, eller hvad det hedder, altså det her lidt anderledes spillertype, da du kommer ned på det her fodboldhold, vi også har et billede af her fra Benfica. Hvad gjorde du for at falde ind og simpelthen for sit liv ud? Erobre en plads på det hold? Det var at træne. Ja. Ikke andet. Sådan set. Og så få dem, man skal spille sammen med på ideen, og det var så Svend Jørgens opgave, og det udfyldte han også, fordi ham, der var en... Der var en, jeg skulle slå af, som havde scoret 2 kasser. Året før var de i finalen mod Anderlecht i UEFA'en. Og han havde en gyldne sæson derovre, der han havde scoret et hav af kasser. Og det var jo sådan, det var ham, jeg skulle kæmpe mod, så at sige. Men han holdt fast i det og sagde, nu vi skal lige have noget en anden type spiller deroppe i feltet. Ja.
Og det går da godt fra starten, så vidt jeg husker, at scorede 12 mål i, i den første sæson. Det, det vil det godkende. Ja, altså, det var, det... uden at kunne sproget. Og så kommer du tilbage på fodboldlandsholdet. Ja. Op til EM i 1984, altså turneringen, hvor Danmark jo kom i semifinalen og tabte til, til Spanien. Her er et holdbillede, Mane. Og nu skal jeg lige fortælle dig, med på det hold var navne som Jan Mølby, Michael Laudrup, Søren Lærby, Preben Elkær og, og Allan Simonsen. Det er fra en træningskamp i, i Spanien. Kan du huske det? Ja. Ja, man må sige, det er nogle klassespillere, dem, de offensive på det hold der. Ja. De er lidt svære vilde af pinden, ikke? Jo. På det tidspunkt havde du et håb om, når du havde god succes i Benfica, at du også kunne spille der på, på det her hold, der skulle spille slutrunde i Frankrig? Ja, det havde jeg. Ja. Hvordan fik du at vide, at det skulle du ikke? Altså, Frankrig måske lige tidligt nok, men måske et par år senere i Mexico, der havde jeg mere tro på, at det kunne jeg godt magte. Ja, for der er du også med i opløbet om, om ja, at komme i brutotruppen. Ja. Ja. Men er skuffelsen stor? Ja, den er. Hvordan får du beskeden fra Piontech, eller at, at nu... Jeg tror, at det er... Jeg er sgu ikke helt sikker, men jeg tror, at det er, hvad hedder han, Simon Rasmussen, der ringer. Ja. Tøjmanden for DBU. Ja, og siger, du skal ikke med? Ja, det tror jeg, det var. Ja. Men du siger, at skuffelsen var større i 86, altså til Mexico-holdet? Ja. Hvorfor? Jeg har aldrig været i Mexico. Synes du, det er uretfærdigt? Nej. Hvorfor ikke? Ikke med dem, der var med i stedet for, de er lige så gode. Men jeg synes jo selv, at jeg spiller på et tophold nede i Portugal, ikke? Jo. Spiller kvartfinaler mod Liverpool i Champions League, eller hvad det hed dengang, mesterholdene. Synes jeg, ja. Der var i hvert fald, jeg synes, der var en rimelig god chance for, at man kunne være en af de ved siden af topstjernerne inde på holdet. Mm. Men så vender vi tilbage til, til Portugal, fordi det er jo også det, alle siger. Du er et kæmpe navn i Danmark, men du er et endnu større navn dernede. Du når 2 mesterskaber, 3 pokaler, og i 8 pokalturneringer scorer du flere mål, du spiller kampe, nemlig 22 mål i 18 kampe, har jeg også tjekket mig frem til. Den der tid dernede, hvis du skal beskrive den kort, altså de der 4 år, du har i Portugal, var det ikke meget mere, end du kunne drømme om? Jo, det synes jeg da, det var da rigtig godt. Og jeg skal også lige sige, at jeg lover dig også for, at der blev presset på, fordi selvom man havde scoret en kasse eller 2 i weekenden, bang, så stod der næste mandag, eller dagen efter, ikke? Så stod der en ny en for Sydamerika, eller Afrika, eller et eller andet, der lige skulle op og prøve at se, om de kunne bruge ham. Ikke? Så der var hele tiden, altså stort set hver uge var der en ny en, der udfordrede en. Var det et pres for dig? Ja, det var det. Hvordan mærkede du det? Det var bare hele tiden. Altså, men det er vel også det, der gør, man udvikler sig. Det er andet, der er pres på hele tiden. Ja. Så du spiller i 4 år med en konstant, hvad kan man sige, ikke rivalisering, ja, men sådan en konkurrence. Der er hele tiden nogen, der bider dig i hasen, ja, der vender at tage din plads. Ja. Er det mentalt hårdt, eller kan du bare sige, at jeg går bare ind og scorer nogle mål, så skal man gå i sammen? Det er jo fordi, man har sådan en stor lyst til at være mellem de første valgte 11, ja, der starter inden. Og ikke bare tage til takke med at sidde på bænken. Ja. For man kan sige, i dag med de her rotationer, der er jo 25 mand i en trup, og de kører jo rundt hele tiden stort set. Ikke? Der er det måske mere normalt i dag, men dengang der var det, man skulle være i startelveren, hvis man skulle have succes. Ikke? Du har strejfet det lidt, Mane, at du også, om jeg så må sige, sætter tid på den karriere, du vil have i Portugal. Altså, da du tager afsted i 83, ikke? Ja. Der ved du godt, at det skal ikke blive ved evigt, det her. Nej. Så du har en anden bevidsthed allerede, du tager afsted om det. Er det rigtigt? Ja, det var sådan lidt med, okay, det er jo svært at lave en førstegangskontrakt, der lyder på 1 år. Mm-hmm. Så det var en 2-årig, de ville skrive. Og så siger, okay, så når de 2 år er gået, så har jeg i hvert fald ikke det, hvad skal man sige, så kan jeg tage tilbage igen, hvis jeg ikke kan lide lugten i bageriet. Vil du helst, da du snakker med Svend-Jørgen Eriksson i starten, altså helt da det begynder i Malby, vil du helst bare have skrevet for 1 år? Det tænkte jeg aldrig på. Ikke før, at jeg laver kontrakten, og det var så deres forslag med 2 år. Ja. Og så tænkte jeg, det må jo være reglen, sådan er det. Ja. Så da den 2-årige periode, den er udløbet der, så vidste jeg, at så kunne jeg jo gå hjem og ikke lave noget med fodbold, fordi dengang var der jo ikke den bossmanddom, der gjorde, at man kunne skifte til en klub og
spille og tjene penge i andre klubber. Men begynder du allerede de første to år, hvor det går der skide godt i Benfica, begynder du allerede at tænke, hvornår skal det her stoppe igen? Nej, det er ikke sådan dagligt, at sige, nej, nu er snart ved at være i mål, nu skal vi hjem af. Ikke? Mm-hmm. Det, sådan er det ikke, men de næste par kontrakter, det bliver jo kun et år for at ligesom være sikker på, at man ikke binder sig for meget. Hvad er det, der, hvad du mener med det? Det ved jeg ikke. Det vil være fri. Der er ikke nogen, der skal holde på mig, eller jeg skal være et sted mod min vilje. Det er jo ret naturligt. Men hører dig sige, at du tegner først en toårig, og så tegner du to etårige, ja, inden du siger farvel og tak til, ja, Benfica, og specielt, ja, stort tak endda. At du kun vil lave en etårig, fordi den der frihed vil du godt, ja, have foran dig. Ja, ja, jeg skal ikke ligge i lænker. Mm-hmm. Ja. Okay. Hvis jeg ikke havde lyst til at være der, ja, så kan man sige, at dagens fodbold, der er, hvis en klub ikke, en spiller ikke kan lide at være i en klub, eller har lyst til at vende hjem, så bliver der jo snakket om det i dag, og det kan jo som regel lade sig gøre. Ja. Der er ikke nogen, der bliver holdt mod deres vilje i en klub i dag. Men du har en anden bevidsthed om, at det har en tid. Ja. Og er det ligesom du siger, nu er jeg her, det er meget, ja, skægt, men der er en frihed, der lurer, ja, forude. Ja, ja. Når jeg er 30, ja, så er jeg fri for det her. Og hvad er det, altså, er det du er fri for? Er det der konkurrence-præstationshalløj? Det ved jeg. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal betegne det, men det var vel nok lidt derhen af, at så er man færdig med det. Ja. Selvom du godt kunne lide det? Ja, men det flytter sig jo hele tiden. Man har jo et standpunkt til, at man tager et nyt. Man har en følelse i starten af, nu er det her. Nu er det sådan og sådan, man vil have det. Men den kan jo godt flytte sig lidt. Ja. Altså, det er der jo ingen tvivl om. Du skriver så to etårige kontrakter efter den første toårige. Da du skriver den sidste i 86, altså tegner et år til med Benfica, ja, der går det jo fantastisk. Ja. Ja. De ville godt have haft dig længere, ikke? Jo, det ville de sikkert. Ja. Men sådan var det ikke. Nej, det ville du ikke. Nej, og så fik jeg så indført i den sidste kontrakt, at jeg var fri, når jeg havde opfyldt kontrakten, så kunne jeg tage tilbage og spille for en dansk klub, uden de skulle have penge, eller jeg skulle bare have mit spillecertifikat med til Danmark, efter den endte. Der var en fælde der, hvis ikke du havde fået den, at de kunne have låst, ja, dig i mange, mange år. Ja, i fem år, ja, kunne man ikke have spillet fodbold. Men når nu du siger, at du vil godt stoppe i Portugal, og hjem og spille i Danmark, hvorfor tænkte du, at friheden er større ved at komme hjem, end at rende rundt ned i Lissabon, en af Europas største klubber? Fordi der var ikke så meget opmærksomhed herhjemme, og der var måske venner og sådan noget, som man har savnet. Ja. Så det var måske lidt at træk. Hvad mener du med, at der var mindre opmærksomhed? Hvad tiltaler dig der? Altså, var der for meget fokus? Her kan man gå på gaden af fred, han er sagt. Så du savner også en eller anden, altså mindre opmærksomhed? Jeg var ro på, ikke? Alt det der hele tiden. Og snakke fodbold konstant. Det kan man også blive træt af. Ja. Havde du så, altså du skulle hjem til Danmark, og du ville godt fortsætte med at spille fodbold. Du er kun 27-28 på det tidspunkt, ja, ikke? Ja, jeg er lige blevet 28, eller, ja, bliver 28. Tænker du på det tidspunkt allerede på, hvad du ellers vil med dit liv, eller skal du bare hjem, nej, og hygge dig med lidt? Nej, det gør jeg ikke. Det er ingen idé om. Da så det slutter i Benfica, og du rejser hjem, kan du så mærke, at du får den frihed, som du i virkeligheden er gået efter, ja, ved at sige nej til at spille videre? Ja, ja. Hvordan? Ved der ikke, at det er pres på hver mandag. Ja. Det giver helt sig selv, fordi der håber jeg i hvert fald kunne være i startelveren ude i Binder 3, som jeg ryger hjem til. Ja. Det lykkedes så også. Du vælger jo Binder 3 de næste mange sæsoner. Hvorfor tog du ikke videre over? Jeg kan ikke huske, om de var rykket ned i den næstbedste række. Det tror jeg faktisk, de var. Jeg er ikke sikker. Mm-hmm. Men de lå ikke så godt, og så var det i øvrigt også, at der var også en væsentlig forskel på hyren. Og det spillede trods alt stadig? Ja, det var noget helt andet i træerne. Jeg skal lige spørge dig, ikke for sådan at jogge i det, men i og med, at det er så mange år siden, du har spillet fodbold, der var også nogle helt andre lønninger. Altså, du har haft 4 år i en stor europæisk klub, ja, men du er ikke blevet sådan mange millionær. Nej. Nej. Er det rigtigt? Ikke som de beløb, man hører i dag. De, nej, tjener jo rask væk en 10 millioner om året, eller mere, for nogen i den kategori. Der lå du langt under. Ja, ja. Det var noget helt andet. Øv, ikke? Men du kan jo heller ikke åbne en kanal i dag, uden at der er fodbold i den. Nej.
på en eller anden måde. Der bliver vel sendt 10 kampe om dagen. Dengang blev der, jeg kan da huske efter pokalfinalen inde i parken, der blev sendt 16 minutter. Op, nedtakt og kampen. Ja. Der blev scoret 8 kasser. Manne, så forlader vi din fodboldkarriere i Portugal. Vi skal hjem til Danmark, for du følger dig nemlig 7 gode sæsoner her i landet. Vi skal lige runde landsholdet sidste gang. Ikke? Ja. Fordi, som jeg har set det, så får du 2 kampe op til EM i 84 og en før 86, og hvor du sådan er bobler til det her fantastiske 80'er landshold. Den sidste landskamp får du en dag efter, du har forladt Benfica, da du kommer hjem. Det var din 11. landskamp i 1987. Tænker du også på det tidspunkt, at landsholdet er noget, du vil satse på? Eller hvordan ser du på det på det tidspunkt? Nej, altså, der ved jeg jo godt. Der har jeg jo været oppe og, hvad skal man sige, der, hvor man nogenlunde var, når man er allerbedst. Så hvis man ikke kommer på der, så havde jeg ikke også spillet så også i binder 3. Der er måske heller ikke så store chancer, hvis man ikke spiller i en stor klub. Så det tænkte jeg sådan set ikke på. Det havde jeg ikke ambitioner om i hvert fald. De der 4 år, du... Havde Ricardo ringet i 92, så var det selvfølgelig hoppet på bussen. Du havde sgu da et par støvler i tasken, ikke? Ja. Ej, det sad du ikke og drømte om. Nej. Okay. Men du kommer hjem fra Benfica til nogle rigtig gode år i B103, ja. Fusionen med FC København. Får du en anden spilleglæde der, og den der lidt mindre opmærksomhed, som du også var grunden til? Ja, jeg synes, det var rigtig rart. Rart sted at være. Ja. Det var det. Jeg kan godt lide det. Det var også en blanding, kan man sige, af at du drossede lidt ned, men du er stadigvæk på et højt niveau. Ja. Ja. Var du blevet en... Var du blevet en bedre fodboldspiller på det tidspunkt, eller hvor var du niveau? Ja, det synes jeg. Ja. Det synes jeg, kan da huske i hvert fald, når vi trænede. Kjeld Christensen var træner derude, ja. Og så spurgte jeg, hvornår træner vi i morgen? Ja. Hvornår kan I? Det var ligesom den der, ikke? Og det var så efter klokken 5, ikke? Ja. Og det var så også de der 3 gange om ugen, 2 gange, 3 gange om ugen, lørdagstræning som regel. Og der kunne jeg mærke lynhurtigt, at det gik sagt med langsomt. Så kommer jo efter din sæson af B103 fusionen mellem KB og B103. Var det en stor forandring? Ikke på holdet som sådan. Der skete jo ikke noget. Det var hele butikken, der kom ud fra Lyngbyvejen af. Alle spillere og alle, hvad der sad på administrationsgangen, begge to. Så der var ikke nogen stor forandring andet, at vi skulle træne ude på partierne eller ude på KB's anlæg derude på Frederiksberg. Mm-hmm. Og det var som en fin nok. Ja. Så var fri for at høre på Lyngbyvejen. Okay, altså på larmen derfra? Ja, så var larmen derfra, ja. Så det var sådan set fint. Du får også nogle gode år i FC København. Du når at blive mester med dem, det skal vi også tilbage til om lidt. Og du er også blevet optaget i det, der hedder Legends Club, som jo er en meget fin loge, kan man sige, for de aller største navn i klubben. Sådan en udnævnelse, hvad betyder den for dig? Jeg ved ikke, om det er... Så meget er jo heller ikke... Ja, man skal det ned. Nej, men det, så kan man så sige, det var det første hold, og det første hold, der vandt mesterskabet. Ja. Så okay, den er accepteret. Ja. Men det er jo ikke, fordi jeg har spillet 400 kampe og scoret 6.000 mål. Mm. Jeg har jo ikke ganske spillet ganske få, men det var så den første titel, de fik. Ja. Der er et lille klip, hvor du både har billeder fra dengang mesterskabet kommer i hus i 93, og hvor du også fortæller lidt om det, som jeg har fået lov til at låne fra FCK TV. Det kommer her. Brian Friis har masser af tid til at se bolden, han kan ikke holde den. Næstved knæler, Manneke jubler, der er spillet 5 minutter, 1-0 til FC København. Det er Manneke helt fri, her på stolpen, og den er ved indover, siger Lillevogteren og Finn Lambæk, der også godt placeret. 51 kampe, 7 mål. Nej, det er flot, ikke? Det har været efteråret. Ja, det var en kæft, det var det, man scorede på 6 kampe i gamle dage. Nej, jamen sådan er det. Det er fint altså at se jer tilbage på, hvad skal man sige, den lange bane og sige, at jeg startede spille min første divisionskamp i 1977, og spiller den sidste i 96, så er det sgu okay. Og Michael Manneke afgør det hele 3-1 til FC København, og det var matchvinder Palle Petersen meget glad for. Ja, du sidder og griner, Manne. Du er blevet 32 år på det her tidspunkt, og som du selv siger, du scorer lidt færre mål. Ja. Er det svært at finde den der balance mellem at komme hjem og sige, måske har du ikke helt den fart og den styrke, som du havde, da du var 4-5-26,
Men du er stadig med, og det er stadig sjovt. Jamen, der var ikke den store. Altså, det var da okay. De første, indtil man bliver 30, så begynder det at gå nedad med hastigheden og sådan noget. Det er færgen af i havnen om få minutter, når man skal vende sig. Ikke? Mm. Altså, men det er ikke før man er over 30. Det, der synes jeg, man står sgu meget skarpt indtil der i hvert fald. Det, der jo lykkedes for jer i allerførste sæson i FC København, det var, at du fik endnu et mesterskab. Du havde haft et med Hvidovre i 1981. Så har du haft to med Benfica, og nu får du så også et med FC København i 1993. Var det lige så stort som de første mesterskaber? Det var det. Hvorfor? Jo, fordi det var det første. Det var en ny klub. Det var en lidt Alex Fridmans projekt med at skabe et FC København, der kunne vinde noget. Og så sker det første år. Så det var et kæmpe mesterskab. Og så var der jo en kamp, som er også blevet ikonisk i den forbindelse. Den kamp, der måske vipper mesterskabet fra Brøndby, som havde stået på det indtil det år, kan man sige. Og så til FCK. Den kamp på Brøndby Stadion, hvor du med, og hvor I vinder 3-2. Vi skal lige høre dig fortælle lidt om den dengang, Manne. For du kan sikkert ikke huske helt, hvad du sagde, men det kommer nemlig nu. Fordi du bliver interviewet efter kampen af Sten Ankerdal. Og det er der også klip fra, som jeg får lov til at låne af FCK-TV her. Jeg tror, vi kommer bagud, og så udligner vi, og så kommer de foran igen, og så tror jeg, en af tvillingerne scorer til 2-1, og så har jeg en mega chance til 3-2, eller til 2-2 scoren, og så har jeg en mega chance til 3-2. Det har været en meget, meget god fodboldkamp. Intens, spændende, masser af livtag. Og her er det Michael Johansen, den ene skiftet. Så er Michael Manicke med til højre. Kanon! Din store afbrænder til slut. Ja, sådan er det jo. Altså, hvor der handles, der spilles. Hvis du skal dernede hver gang Mark Riber er frem og Dirk Jørgensbak, hvad de har en del af i anden halv og indkast, så bliver du også mindre effektiv op i den ende. Ikke? Det er sådan, at det hænger sammen det hele. Og så tror jeg nok, at Tvild og Tvald laver lidt hokus pokus, og vi scorer 14 minutter før tid. Og så er det jo en fornøjelse. Og det var så første gang, vi kunne tage mesterskabet ud på Vestegnen. Men det er jo sket nogle gange siden, og det er jo en fornøjelse. Hvordan føles det? Det er da pragtfuldt. Men lige nu, så vil jeg gerne ind og have en pilsner, hvis du gider lade mig gå. Tillykke. Tak skal du have. Ja. Ej, det er jo fantastisk, men når du sidder og siger, øj, da du så det sidste der med pilsneren til Ankerdalen, det var vel da helt i orden. Ja, ja. Du sad også med Anne, da du brænder den her chance. Ja. Ja, den er stor. Ja. Der sidder du også, ej, næsten er ærger dig endnu, ikke? Jo, men resultatet, det blev jo 3-2. Ja. Og så, ja, vi fik jo scoret. Så det var godt, at Tvild og Tvald var klar. Og Tvild og Tvald, det er jo tvillingerne. Ja. Ja, Martin og Michael, ikke? Som du spillede med både i slutningen af 3, som jeg husker det, og så ja. i FC København. Hvordan kan du huske de to? De var sgu gode, og de var hyggelige, og de var sjove. Og altid spille dem, så bevarede vi bolden. Ikke? Altså, de tabte den stort set aldrig. Altså en af dem, Michael, det gør Martin sikkert også, men han husker også dig, ja. og jeg snakkede med ham forleden, ja. Og han så op til dig som en legende, ja. Da du kom fra Benfica og hjem til Danmark. Der er et interview, kan vi sige, med en af de røde tvillinger her. I starten var det sådan lidt specielt. Man skulle lige ind på Manicke. Han var jo kommet hjem fra Benfica til træerne der. Det var jo en kæmpe, kæmpe legende, man kom ind til der. Men jeg synes, når man kommer ind på livet af Michael Manicke, som er lidt svært, så synes jeg, han er et fantastisk menneske. Hvad er det, der er sådan lidt svært ved ham, synes du? Jamen, jeg tror ikke bare, han lukker alle ind i hans verden. Sådan, så det er sådan lidt, man skal lige ind og godkende. Og det følte jeg, da jeg blev til sidst sammen med tvillingbror Martin. Og hvad var det så, du og Martin oplevede, da I sådan kom ind på livet af ham? Vi har jo oplevet jo bare en rigtig god person og en rigtig god spiller, som jeg sagde tidligere. Kæmpe gode holdkammerater for os, som kom også som unge. Var det jo dejligt, at man havde nogen, man kunne læne sig op af. Og op i den ende, hvor vi spillede, der var Manicke, og ja, der fik vi jo bare frugterne. Altså, jeg kan ikke huske, at han har tabt en hovedstudsel, så længe jeg har spillet med ham. Da han kom hjem til Danmark, så han kunne selv bestemme. Han har jo hættet os fri til, jeg ved ikke, hvor mange mål igennem vores karriere. Hvad var ligesom så konceptet, når I skulle spille, altså du og Martin, i forhold til den der høje mand inde på midten? Jamen altså generelt ville vi jo gerne spille, altså da vi startede med at spille sammen med ham B103, der ville vi også godt spille fodbold, og jeg synes faktisk, uden at være alt for
Travorski-Snorski, så synes jeg, vi spillede rigtig god fodbold. Men det var selvfølgelig en mulighed, at man altid havde den, at man lige kunne lufte lidt bagfra, hvis der kom lidt pres på. Så hvis man er mande, kunne enten holde i den eller flække den videre, og så kom vi der. De to røde løbende hurtigt, og der vidste man bare, hvor bolden kom. Han var en gentleman, altså tit. Når vi kom ud, så vidste de andre jo godt, at det var mande, man skulle have fat i på hovedet. Så han fik jo altid de der lidt store vildbasser, der bare fløj ind i ryggen på ham. Og jeg synes faktisk tit, så gav han dem altid lige en eller to chancer, inden han også selv måtte... Han spurgte altid af den om, det er sådan, vi spiller. Altså, eller skal vi lade være med det i dag? Og så kan jeg huske, at mig og Martin altid løb ved siden af hinanden, og så gik der jo så tredje gang. Det var altså lykkens gang for de andre, så måtte de lige ud og have lidt behandling. Så var de altså løbet ind i en arm eller noget. Men man vil sige, det var fair and square. Han hættede altid bolden videre, men så kan det godt være, han lige havde armen med op. Men de fik altid en mulighed for at spille fair selv. Ja. Prøv lige, Manne, at tage os med ind i maskinrummet midt på banen, når du løber der, er den der, hvad kan man sige, den der positionering med sådan en forsvarer. Du nævner også Mark Riber lidt tidligere i kampen mod Brøndby, der er jo en super forsvarer for dem. Ja. Hvad er det, du skal som angriber over for sådan en modstander, for ligesom at finde en balance der? Jeg skal jo vinde alle de bolde, der bliver spillet op på en eller på mig. Dem skal jeg jo vinde og holde ved. Og hvis så man er lidt ureglementeret som forsvarer, det er jo irriterende, fordi så kan man jo ikke gøre det, man er sat til at skulle lave. Hvordan oplevede du det der med at være ureglementeret? Hvad var det, I kunne finde på at gøre ved det? Hive i trøjen, eller gå og sige et eller andet skrald, eller alt muligt, bare for at genere. Ja, hvad gjorde du så? De vælger selv våben. Så må de jo også få den anden vej. Hvad kunne du finde på at gøre? Ej, det er ikke noget. Ikke noget, men noget, hvor jeg vil så stå lidt stærkere. Ja. Og vinde bolden. Men det er jo tydeligt det, som Michael siger, altså tvillingen. Han siger, du har aldrig været en bisse. Nej. Du har gået ind, og så har du ligesom prøvet at se, hvor er niveauet i dag, hvor hårdt klapper vi til hinanden, og så har du taget den derfra. Ja. Ja. Men du spiller til, du er 36 år i FC København. Ja. Og den sidste tid, der er du sådan mest indskifter, ikke? Jo, ja, det var indhop. Jeg var jo ikke sådan set på holdkortet. Nej. Jeg var jo bare assistenttræner, men i mangel af angriber, så spurgte Kim Brink mig, om jeg havde lyst til at hoppe ind i et par kampe eller fire. Hvor du er assistenttræner for ham? Ja. Og det første, jeg gjorde, det var at gå og spørge Lars Højer til råd, som han syntes, det var en glimrende idé. Eller om den er helt væk. Det er helt skævt, det der. Nej, det er den sgu ikke. Så det var faktisk ham, der godkendte mig. Var det svært for dig at stoppe inde på banen med at spille på Superliga-niveau? Så kom du til at savne det? Ja. Det tror jeg alle vil gøre, altså med mindre de har været skadet de sidste 5 år i deres karriere, men ellers så tror jeg, det er så. Man savner den der lir til kampen og omklædningsrummet og alt det her. Det synes jeg, resultatet, altså det, selvom man har vundet 2-0, så farer man jo hjem og åbner tekst-tv for at se, at man så rykker en plads op, ikke? Og man ved udmærket godt, bare for at se det på skrift. Så den lir, den er svær at undvære. Der er nogle gange nogen, der taler om, at fodboldspillere kan få sådan for depressioner og alt muligt, når det slutter. Det har du ikke haft her. Det er muligt, jeg ved det ikke. Manne, du har også fået børn, og ja. Vi så lige i starten Hugo, barnebarn, men du har fået to døtre, som i dag er 26 og 24. Ja. Og lidt alvorligt, fordi da Maja, den ældste af dem, får konstateret diabetes type 1, altså den alvorlige sukkersyge type, kan man sige tilbage. Insulinafhængig. Ja. Der er hun 4 år gammel i 2001. Ja. Vi har et billede af dig og Maja her. Der forandrer det dit liv kraftigt, fordi at det her det betyder, at vi skal holde ekstremt meget øje med den lille pige. Ja, hvad er det, jeg holder øje med. Altså, det er jo lige meget, altså, det er enormt kompliceret at leve med type 1 diabetes. Og det er bare bøvlet, fordi at man skal lægge snor lige inden for et målområde, der ligger mellem nu. Også vi har sandsynligvis en blodsukkerværdi på 6-7 stykker nu, og det er derinde, man skal ligge for, mellem 4 og 7-8 stykker. Og det er meget svært. Men når du og Birgitte, moren til dine to døtre, ja. Når I så skal passe en pige, der har den her type diabetes 1, type 1, hvad er det kræver af? Hvad er det for en hverdag, man skal indrette sig efter? Ja, så skal vi lige pludselig i dialog med skolelærer, og når de skal på udflugt, børnefødselsdag og alt, hvor hun ikke er
lige inden for vores rækkevidde. Fordi man hele tiden skal holde øje med hendes blodsukkerværdi. Hun skal hele tiden have stik, og man skal holde øje med, hvad hun indtager. Ja. Det er kompliceret. Sådan en lille pige på 4 år, der får den sygdom. Ja. Altså, det er jo også næsten hjerteskærende at høre, hvad man skal udsætte hende for. Ikke? Hvad var det for eksempel? Det var, efter vi kom hjem fra hospitalet, efter Birgitte og Maja havde været der i 4-5 dage, vil jeg tro. Og så skulle vi så selv give hende insulin, og det er jo sådan en pind, og så en nål, og så ned i låret med den rigtige vinkel på, og alt det her, ikke? Og hun sidder gasblå op på køkkenbordet. Far, er det så sidste gang, du skal ikke stikke mig i morgen, vel? Den er jo svær. Ja, for det skal du. Ja. Sådan er det. Den sygdom, ved jeg, at det er jo også en, hvor du, om jeg så må sige, har lært, at den har en eller anden form for social slagside. Altså, den kræver ekstremt meget af forældrene, hvis man får et barn, der får det. Ja, det gør den. Hvad er det for noget? Jamen, det er bøvlet. Og nu er der er undervisningspligt i Danmark, det er vi enige om, ikke? Mm-hmm. Og det er jo ikke altid, når man sender barnet i skole, at man kan være tryg som diabetesforældre, eller forældre til et barn med type 1. Fordi så er det jo under skolens kommando. Og det er lidt op ad bank. Det er ikke alle, der er gearet til det i skolerne. Det er jo en del af den kamp, du har taget som projektleder, hvor du har været i snart 20 år. Ja. I børnediabetes type 1 hedder det, hvor du laver støttekoncerter, hele tiden samler penge ind. For at skabe opmærksomhed. Ja, både til forskningen og til simpelthen videnen om den her sygdom. Det har vel ændret dit liv meget fra at være en glad fodboldspiller til pludselig at have en så alvorlig sag. Ja, det er rigtigt. Men nu, jeg synes egentlig, det hænger meget godt sammen med, at skal man sige, at lave nogle ting og kende nogle mennesker, som gider hjælpe til med det, sådan at det kan lykkes det hele. Nu tænker jeg på, at vi holder en stor galamiddag inde i Moltkes Palæ, hvor Antonelli Orkester stiller op derinde. Rock the Cure. Ja, og uden dem, så havde der jo ikke været noget musik. Så det er sindssygt vigtigt, at de der sådan solide venner holder, at man altid trygt kan henvende sig til dem, og de vil hjælpe. Hvor meget fylder det i dit liv, denne her kamp for at samle penge ind og skaffe oplysninger om børnediabetes type 1? Det fylder ret meget. Jeg skal lige sige, at den opfindelse af det, vi kalder Rock the Cure der, den blev faktisk fundet nede i Portugal, fordi at min kone er agent for nogle smykkebrands, og der skulle Sanne Salomonsen have nogle smykker, og så kommer de i snak, og så siger hun, jamen, jeg er kærester med mandet der, og han har spillet i Portugal, og det er da sjovt, du også skal derned. Ja, ja, super. Så mødes vi tilfældigvis, eller vi mødes dernede, hvor hun nu har sine heste opstanden. Og der ser hun så også der klokken, det var pissevarmt, og vi skulle ud og ride, og der var Maja sådan her, hun var helt, og det var alt for sent for hende, og Sanne siger, kan vi ikke gøre noget? Det er sgu da synd for, at hun ikke kan deltage 100%, fordi hun måske var lidt lav, eller lidt høj, eller et eller andet. Men det var faktisk Sannes opfindelse, og siger, ved du hvad, nu samler vi nogle musikere, og så laver vi noget støttekoncert med noget middag og helt lort. Mm-hmm. Så det er hendes idé, der blev opfundet i 2008. Og den er så lavet siden af i år? Og eksekveret i 2009 første gang, og så har vi holdt 14 arrangementer i København og 3 i Aarhus. Det er sådan et rigtigt journalistspørgsmål, men kan du sige, Michael, hvordan det har forandret dig som menneske, at du har fået den her helt, helt andet alvorlige kamp, end den du havde på fodboldbanen med at hætte en bold i mål? Ja, det var noget lettere at vinde de kampe. Ja. Så, men det ved jeg ikke. Jeg ved jo ikke, hvor jeg havde været, hvis ikke vores datter havde fået type 1-diabetes, eller hvad man havde. Men jeg synes, hvis man kan gøre en lille forskel, så er man også forpligtet til det. Har du gjort en forskel? Det ved jeg ikke. Det tror jeg. Og hvordan har Maja det i dag, nu er hun så lige blevet mor? Ja, hun har det godt. Hun kan jo ikke huske, hun har levet uden diabetes. Så hun har det rigtig godt. Godt at høre. Her til sidst, Manne, så har jeg lavet et lille tankeeksperiment, ikke? Okay. Og det er, at nu forestiller vi os, at vi flytter tiden 40 år. Så du i virkeligheden kun er 23 år i dag. Ja, ja.
Og så står du som ung, håbefuld fodboldspiller i 2023. Inden du svarer på det, så kan du lige høre, jeg stillede samme spørgsmål til ham, vi mødte før, for din gamle Hvidovre holdkammerat Finn Johansen. Ja. Hvad der ville ske, hvis du nu spillede fodbold i dag? Prøv at høre her. Hvis nu vi tænkte os, at Michael Manneke var 20 år i dag, og havde den styrke, som fodboldspiller han havde dengang, for 40 år siden om han da, hvordan tror du, hans fremtidsmuligheder havde været, hvis han havde været lige så god i dag i den her meget mere professionelle verden? Det tør jeg næsten ikke spore om, men jeg vil sige på den måde, at Hvidovre som klub, de kunne bygge et nyt stadion i hvert fald med de overgang, med den transfer, man kunne få fra ham i dag, hvis man var 20 år. Han vil være en af de spillere, som også var fundet tidligere og haft uanede muligheder foran sig. Tænk sådan den træning, han kunne have fået dengang, og man kunne dyrke hans spidskompetencer. Jamen, den pris vil jeg... Jeg tror, han vil være en af dem, som var formentlig de dyreste spillere, vi har fået solgt fra Danmark, hvis det var tilfældet i dag. Har du ikke spørget dig, Manne, om det er rigtigt, hvad Finn Johansen siger, men den tanke, har du nogensinde gjort dig den, at du virkelig er født 40 år for tidligt? Ja, det har jeg. Og hvad tænker du så? Så tænker jeg... Men så var det jo ikke sikkert, at det var blevet til noget. Man skal jo tage det der kommer og lige løber forbi en, men rent uddannelsesmæssigt for fodboldspillere i dag, der bliver sendt på akademier, når de er 12-14 år, fandtes jo ikke dengang. Der var det nede på Brøndshøj, nede på Engen, Ullerslev Mose, med lidt forældre eller lidt frivillige eller noget, der, gudskelov, de var der, for ellers var vi aldrig startet jo. Mm. Så selvom de ikke var verdens bedste trænere eller noget, men de fik da holdt spillet i gang, og man fik da en smag for det. Så gudskelov for Forenings Danmark. Hvad synes du om den udvikling til det i dag? Er blevet sådan meget mere styret mod, at de skal toppræstere allerede, fordi de er ganske små? Det er jo penge. Det er jo penge. Det er, jo er det klubber. Godt? Hvad? Er det godt? Nu har vi jo lige været igennem Katar. Hvordan har de afholdt det her VM? Har de fået lidt hjælp fra UEFA, og hvor kommer stemmerne fra nede fra Afrika? Det er jo en stor pengemaskine nu. Mm. Så hvis en klub, lad os sige bare Brøndby, så de udvikler tre unge spillere, jamen, så er de jo hjemme, hvis de kan sælge dem og få gensalgs, når de skifter fra klub til klub, så falder der stadigvæk noget af. Det er jo blevet noget helt andet. Ja. Men alligevel ærger dig, det som Finn Johansen siger, det er, at hvis du blev solgt i dag, så havde Hvidovre kunne bygge Michael Manneke stadion til den Superliga, de måske er ved at komme op i. Meget skægt tanke, ikke? Jo, det er det da. Det kunne da være meget spændende at lige... Det kommer ikke til at ske. Nej, det gør det ikke. Men så ved jeg jo, fordi nu mødes vi jo også en gang med en privat, at der er ret mange, der kan genkende dig på gaden. Er det godt? Det ved jeg ikke. Jo, der er. Jo, ja, der er nogen, der pifter. Ej, Manne. Ja. Jeg kan ikke se, hvem der vinker. Jamen, det er, fordi du ser ret skidt efterhånden. Ja. Men er det rigtigt, du også nogle gange synes, det næsten er for meget? Altså, er du blevet lidt træt af, at du er ham legenden fra dengang? Nogle gange kan man godt... jeg skal videre, eller jeg skal nå bussen, eller et eller andet. Ja. Det kan da godt ske. Så den overskrift, den her, det er en, jeg nappede lige fra en jysk avis, da du blev 60 år, landsholdsspilleren blev legende i Portugal. Der sidder du ikke og siger hver gang, ej, der er en spændende historie af mig igen. Nej. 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 Manne, hvad vil du gerne huskes for? Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke noget, det har jeg faktisk ikke tænkt på. Aldrig nogensinde, faktisk. Slet ikke? Nej. Men det er jo det, som du siger, når du bliver genkendt på gaden eller sådan noget. Hey man, jeg kan godt huske, da jeg vendte over i parken. Mm. Det er jo sådan noget. Det er vel det, man bliver husket for. Det, der kan huske de mennesker, der pifter eller et eller andet. Jeg bliver jo helt flov, og jeg glemte at nævne kampen mellem B103 og Bayern München op på Gentofte Stadion. Ja. Hvor du også scorede et par kasser, ikke? Altså, det behøver du ikke blive. Nej. Jeg kan godt huske, at jeg spillede. Ja, det kan jeg også. Ja. Men du må vel ikke der nogle gange, når du sådan skal falde i søvn hjemme på dynen, eller på hovedpuden og tænke, så er der den, og så er der den. Eller hvor meget fylder din fortid i dag? Det ved jeg sgu ikke, yes. Det kan da godt være, nogle gange man tænker på det, eller hvis man har set noget fodbold, eller det, ja. Ved jeg ikke. Kan jeg ikke svare på, hvor meget det fylder. Er du en glad 63-årig mand i dag med Anne, bedstefar og det hele? Ja, det synes jeg. Ja. Ja. Kan du huske kapselspil? Jeg er jo stolt af mine børn, mand. Det kan jeg fandme godt forstå. Kan du huske kapselspil? Nej. Paxe Kondi-kapsel, vi spillede i gamle dage. Okay. Der er garanteret også en af Michael Manneke.
Du har fået, jeg tror, du har fået Allan Simonsen, for det er jo sådan, vi slutter det her program. Skal jeg lige begynde for at vise dig, hvad der går ud på? Ja. Okay, så ryk din kapsler lidt ud. Ja. Ja. Sådan. Ja. Hvem har du med i England? Crystal Palace. Hvorfor? Fordi jeg synes, de har en bladre spildragt. I gamle dage var det sådan, det var bordeaux og lyseblå, ikke? Ja. Ja. Er det sådan her? Så skal du bare give dem. Ja, det var ikke så godt. Det må ikke røre. Nå. Ja. Må den ikke det? Okay, så spiller vi den lidt længere. Det har været en fornøjelse. Ja, det er i lige måde, Jes. Vi er lige herover. Og så er den der. Ej, vi skal tættere. Ej, spiller du nogensinde fodbold i dag? Nej, det gør jeg ikke. Nå. Det gør jeg ikke, Jes. Så skal der en klokke i bold. Nu tager jeg den.